Velkommen tilbage til Follower Farmer. Så er høsten i gang hos os. Og i dag der skal vi tale lidt om høst selvfølgelig, og så klargøring til høst. Kom og følg med. Ja, i går og i forgårs, der regnede det rigtig meget her på gården. Vi fik faktisk næsten 40 mm regn på 2 dage, og det kom rigtig, rigtig hurtigt. Så derfor så valgte vi at taske vores hvidkløver her i sidste uge, mens vejret var godt. Lad os lige gå hen og se lidt på varen. Ja, vi fik høstet vores hvidkløver, og ja, det var nogle... Det var svært at høste, og vi havde svært ved at få det ind i majtaskerne, så udbyttet er blevet noget under middel. Vi har faktisk kun høstet i niveauet 300-400 kg råvarer per hektar, så umiddelbart så skyder jeg på, at nettoudbyttet det måske kun bliver omkring 250 kg renvarer, og det er cirka en tredjedel af, hvad vi høstede sidste år. Så det er jo lidt træls. Ja, i sidste uge der høstede vi også vores engopgræs, vores tidlige engopgræs, og det gik faktisk rimelig godt. Selvom vi følte, at det var en meget tynd mark, vi havde, jamen altså, så gik høsten faktisk rigtig, rigtig fornuftigt. Og ja, udbyttet det blev også året taget i betragtning også acceptabelt. Så nu har vi det første engopgræs i hus, og nu venter vi på, at vejret det kan blive bedre, så vi kan komme videre med at høste noget engopgræs. Jeg står her i mit AstroPower-forsøg her i hvedemarken, og vi kan se nu, at hveden begynder at gulnes, og afmodningen er startet. Umiddelbart så vil jeg tro, at vi fortsat har i hvert fald 14 dage til høst i den her mark. Her i de seneste par dage, der fik vi jo de her 30-40 mm regn, og som den her hvede, den har udviklet sig, jamen så er jeg faktisk rigtig, rigtig godt tilfreds med, at den fik 0,75 middagstop. Fordi jeg har hvedemarker, hvor vi har sådan lidt begyndende lejesæd, hvor vi har haft en overlap. Men altså, umiddelbart så ser den her hvede jo sådan set rigtig, rigtig fin ud endnu. Og hvis vi lige tager et par aks af og kigger på nogle kerner her, jeg ved ikke, om man kan se det, men altså så har vi jo, så kan vi stadigvæk godt trykke dem ud, men altså det begynder at være nogenlunde faste kerner, vi har derinde. Så er jeg ude og kontrollere engopgræssen for, om den er ved at være klar til høst. Jeg kører lige en tur med slagteklipperen rundt om marken for at få det værste ukrudt væk her, der kommer ud fra kanterne af. Men lad os prøve at gå ud og se, hvordan det ser ud ude i marken. Så sidder vi i min engopgræsmark. Det her, vi sidder i her, det er en plænetype. Det vil sige, at den er ikke særlig lav, men den egner sig rigtig godt til græsplæner. Den har den rigtige farve, og så gror den rigtig, rigtig tæt, og er dejligt blød at gå på. Det her det er sådan set min problemmark, fordi at det blev jo rigtig, rigtig tørt i maj og juni måned, så den havde rigtig, rigtig svært ved at skride og sætte aksene op. Og det betød faktisk, at jeg fik en rigtig, rigtig grim mark, og jeg var rigtig nervøs for, at vi skulle få en rigtig, rigtig dårlig avl herude. Jeg tror heller ikke, at det bliver en god avl overhovedet. Men altså efter at regnen er begyndt at komme, så er der altså sket ting og sager herude i marken. Og mange af de aks, som ikke kom med op først, jamen altså, de er faktisk på vej nu. Og i og med, at sorten ikke er spildsom, jamen så tror jeg simpelthen, at jeg prøver at lade den her græsmark stå lidt endnu. Og vente med at høste den. Fordi at de første aks er sådan set høstmodne nu, men rigtig mange af dem, der er på vej op, jamen altså, de skal i hvert fald bruge minimum 2 uger endnu, for at de er høstklar.
Så det er jeg meget spændt på at se, hvordan det går. Ja, jeg ved ikke, om man kan se det, men nogle af aksene, de er fuldstændig høstklar her. Og man behøver kun lige at gnide lidt i hænderne. Jamen, så falder frøene af. Mens at rigtig mange andre aks, de er fuldstændig grønne hele vejen op endnu. Og de er ikke modne. Ja, sidst vi stod i den her mark, der stod vi jo her sammen med Søren Semmerin fra BASF, som er planteavlskonsulent, og vi diskuterede vækstregulering. Og vi må jo bare sige, efter at der er kommet regn i den her mark, så er jeg rigtig glad for, at vi fik givet den en lille bitte smule vækstregulering. Og selvom vi har fået op imod 80 mm, siden vi var herude sidst, og de 40 mm her i løbet af de sidste 2 dage, jamen, så holder den sig sådan set rigtig fint på benene. Og det er jeg ikke sikker på, at den har gjort, hvis ikke vi har givet den. Men lad os prøve at gå ud i marken og se, hvordan det ser ud. Selvfølgelig er det i år nogle lidt tynde vorbytmarker, vi har. Men forholdet taget i betragtning, så er jeg ikke direkte utilfreds. Aksene, de udvikler sig sådan set rigtig, rigtig fint, og jeg har talt frem til, at vi har i gennemsnit 2, 3, 24 kerner per aks, eller cirka 12-13 korn på hver side. Alle aksene er kommet med op, så vi står ikke i en mark her, hvor vi skal være nervøse for, at der kommer en masse grønskud. Den her mark her, den er rigtig fint ensartet, så det næste vi venter på her, det er bare, hvornår vi skal til at tærske den. Det var lige et hurtigt kig rundt på det, som vi går og laver her på gården lige her nu. Ja, som sagt, så kører det derudad med frøhøsten, og lige om 14 dage eller 3 uger, så skal vi rigtig i gang med at høste korn. Men nu vil jeg videre med mine majetasker og have den gjort rent, sådan så vi kan komme ud og tærske frø igen i morgen. Tak for nu.